Så er det blevet guide-tid, og i dag der har jeg svaret på spørgsmålet, som lyder: hvordan tager du udvalgte dokumenter, billeder, film, musik, video med dig, uden at tage det med dig? Se det her. Harddisk, brandbar, DVD eller USB-stik, det er den traditionelle måde at transportere data rundt. Men hvorfor bøvle med jordisk gods, når du kan lægge tingene på nettet på den nemme måde? Konceptet det hedder Dropbox, og det er et lille program, du henter på nettet. Det laver en mappe på din computer, der hedder Dropbox. Den mappe fungerer nøjagtigt som alle dine andre mapper. Du kan gemme dine dokumenter i den, kopiere ting ind og ud. Og det er fuldstændig ligegyldigt, hvad for nogle ting du vil gemme i den her mappe. Det kan være billeder, musik, Word, PowerPoint, Excel eller hvad du ellers har. Det snedige, det er så, at alt hvad der ligger i Dropbox-mappen på min computer automatisk bliver kopieret ud på min private Dropbox på nettet. Og hvis jeg har mere end én computer, eksempelvis en på arbejde, en derhjemme og en i sommerhuset, ja, så installerer jeg bare Dropbox på dem også. Og det der er helt vildt cool, det er, her har jeg gang i et Word-dokument. Fuldstændig normalt. Det eneste, der er særligt, det er, at filen ligger i den her Dropbox-mappe. Når jeg så trykker på Save, så bliver det dokument automatisk opdateret i mapperne på de her to computere. Som bonus, der kan du se og gendanne gamle versioner af dine dokumenter fra webinterfacet, og du kan da også se, hvilke computere, der er tilknyttet den her Dropbox, der har lavet ændringerne i dokumenterne. Meget snedigt. Og en anden rigtig fed funktion, det er, hvis du gerne vil sende nogen en stor fil. Det kan typisk ikke lade sig gøre på mail. Her, du tager bare og kopierer den ind i den undermappe, der hedder Public i din Dropbox-folder på computeren. Så højre klikker du på den, vælger Dropbox og vælger Copy Public Link over i en mail og paster linket ind. På den måde, så modtageren skal bare klikke på det link, og så downloader han automatisk dokumentet. Skide godt! De første 2 GB Dropbox-plads, de er gratis. Du finder det på getdropbox.com.